Hvis jeg nu siger Ingvar, hvad siger I så? Ingvar? Ingvar? Yeah. Det er et godt spørgsmål. Ja. Teaterstykke, der ligner IKEA. Ja. Johansson. Ingvar Kamprad. IKEA. Ingvar Kamprad var grundlæggeren af IKEA. Og han er også en af de store økonomiske ikoner, som bliver undervist omkring på alle de store business schools i verden.